God aften og velkommen. Velkommen til Monko TV klokken 20:06. Det var godt nok en kedelig, grå og kold dag. Jeg har lige spist en citronformage til aftensmad. Der var en mere. En risdessert med jordbærsovs. Jeg skal lige gemme, det skal bruge til titlen der. Nej, jeg har lige spist sådan en... den her faktisk smagt fint, den her citronformage. Det kan jeg godt anbefale jer. Lad os prøve nogle vælter den her. Lad os prøve den her. Det er en risdessert med jordbærsovs. Så er det også slut. Så har jeg spist, lige bortset fra 3 kiks. Så er alt chips og slik, og jeg har en lille smule kris tilbage. Jeg beklager min stemme. Min stemme har ikke haft det godt i mange måneder. Så min stemme lyder lidt mærkeligt. Så jeg har ikke tænkt mig at stoppe med at snakke, fordi min stemme er blevet mærkelig. Yes, det er en mums risdessert med jordbærsovs, smager faktisk fint. Jeg ved ikke, hvordan man udtaler det her. Mums. Det har jeg aldrig smagt sådan en før. Det kunne man godt købe, og sådan de er fine nok, de her. Det tror jeg, begynder at købe sådan nogle her. Sådan nogle desserter her. Men er det noget, min mor købte til mig, det her? Klokken er 20:06, og dagen er sådan set gået der. Det var en lidt kedelig dag, det er bare mørkt, mørkt og koldt hele tiden, jo. Mørkt og koldt og gråt. Man skal bare lige huske på, der er så andre steder i verden, der er fantastisk dejligt vejr. Prøv at tænke på i hele Stillehavet og Karibien og Florida, Kalifornien, der er masser af steder. Kanariske, der er masser af steder, der er super dejligt vejr. Og i Afrika, Australien og i Asien, og i, det er bare lige bortset fra Danmark. Men hvad man kan gøre ved det, det gør man. Man kan flytte sig selv, så må man selv flytte sig. Man må hoppe op i et fly eller køre væk en bil. Man kan køre lidt til Middelhavet på en dag. Nå, man kan køre væk på 24 timer, kan man køre væk en bil. Fra Danmark ned til Syditalien, så kan man i morgen. Hvis jeg kører den nu, så i morgen middag kunne jeg sidde og døbe tærner nede i Middelhavet. Blot Middelhavet, så man, det er bare med at få flyttet sig selv. Men jeg er fanget nu her, trapped. Jeg sidder, mit liv sidder fast her nu her. I Danmark med min telt og mit dårlige økonomi og sådan. Så man skal bare lige huske på, at der er så andre steder, der er rigtig lækkert. Lige bortset fra nu her, min lejlighed her. Jeg har ikke sat det rart at sidde her. Grønt og gråt og lavt med penge og sådan noget. Men der er så mange steder, der lige er dejligt at leve. Og folk nyder, mange hundrede millioner mennesker nyder lige hver dag. Ude ved havet og sidder og hygger sig. Men nu har vi den der coronavirus-pandemi, men der er mange, der hygger sig. Det er lige vel lidt. Men nu vil jeg forsøge at stave til det her risdessert med jordbærsovs. Yes, smager godt. Yes, godt.